Hey, Vesti, jeg har mørkegrad. Hey, hvad slukker lyset? Nej, hvad? Tak. For dig, Børl. Hey! Nej, det var ikke mig. Jeg hedder Søren, og det her er Børl, min ven. Det er mig, det Ja, er Søren. mig, det er Børge. Det er mig, der er Søren. Ja, Søren! Nej, Børl. Det var ikke mig, jeg er helt uskyldig. Hvad betyder uskyldig? Det betyder, at jeg ikke har gjort det. No. Dominik. Jeg er handicap. Du vidste Du skal have en super klud, mand. Hey, gå lidt i mørket, når sådan noget sker for mig. Det var mig. Baby, skal du gøre noget af mig på kameraet, vel? Sådan en lille næse. Jeg prøver at se min gigaen. Du skulle da ikke så giga, som du siger. Se selv. Hvor stor, hvad rører? Nej. Og nu er du mig tilbage, ja. Søren, det bør min ven. Bedste ven. Det er godt, lille. Giv mig min hånd. Det er sgu da min hånd. Det er min hånd? Nej, det er min ven. Ja. Søren, du er altid ret. Nå, men jeg tror, vi var slut her med Søren og Børges brevkasse. Farvel.